Jeg hedder Marie Jørgened Nielsen, og jeg er best buddies med Nanna. Jeg kunne tænke mig at spørge dig om, hvordan det kan være, at du meldte dig til Best Buddies. Hvad der fik dig til at melde dig til? Ja, det var egentlig fordi, at jeg førhen havde været med på et projekt for Ungdommens Røde Kors, der hed Unge på Flugt. Og så synes jeg, det lød ret spændende, og noget af det, der tiltalte mig, det var det her med, at det var meget sådan frit. Altså sådan, at det var netop bare det her venskab, man selv kunne være med til at forme, og selv kunne bestemme lidt, hvor meget tid man ville bruge på det, og hvornår det skulle være. Sådan. Hvad betyder det for dig at have en buddy? Jamen, Nanna, hun er altid sådan en, jeg kan ringe til, når jeg lige har lyst til at gå i biografen og se en film. Og så er hun bare utrolig rar at være sammen med, godt selskab at have. En ekstra veninde. Gør nogle ting, som det måske ikke altid, at jeg gør med mine andre veninder. Og så føle, at jeg både får noget igen, og med til at give den anden nogle gode oplevelser. Og nu ser jeg hende heller ikke sådan så meget som en best buddies ven, eller en, jeg skal finde tid til. Altså, det er ikke sådan en pligt, som det måske var lidt i starten, hvor man ikke rigtig kendte hinanden. Nu er det jo, skriver man bare til hende, når man lige har lyst til at gøre noget, lave nogle ting og lige have tid og sådan. Kendte du til udviklingshæmmede, før du startede i Best Buddies? Nej, og det var egentlig måske også noget af det, der motiverede mig, at jeg måske gik rundt med nogle fordomme om, hvordan man sådan skulle være over for en udviklingshæmmet, og hvad man ikke kunne tillade sig, og hvad man kunne og sådan. Ja. Og det har jeg da fået aflivet, alle de sådan fordomme, man havde, og så det har været en rigtig god oplevelse. Kan du mærke, at der er sådan sket en forandring med Nanna, efter hun har lært dig at kende? Hun måske er blevet mere modig, eller har fået lyst til nogle ting, som hun måske ikke havde lyst til i starten? Ja, det synes jeg faktisk, jeg kan. Altså sådan, i hvert fald når vi to er sammen i forhold til hendes, nemlig åbenhed, og også sådan, hun er også blevet mere modig. Hun lærer af dine reaktioner, så hvordan at du forholder dig til omverdenen. Altså. Ja. Hvis nu du tænker tilbage på det sidste halve års tid med dit og Nannas venskab, er der så noget, som sådan, de har lavet noget sammen? Som... Ja, det var min studenterfest, og der inviterede jeg også Nanna, og først så var hun også sådan lidt, om hun nu, altså hun vidste ikke rigtigt, om hun ville deltage, og selvom hun var meget genert, så kom hun hurtigt i snak med nogle af mine venner, og, sådan, og de var rigtig søde over for hende. Og sådan. Ja. Men det var da sådan lidt, altså det krævede igen ekstra meget af mig, at sørge for, at hun følte sig godt tilpas. Ja. Men man kunne godt mærke på Nanna, at der blev hun lige sat i en sådan lidt uvant situation, og hun synes, det var ret svært i starten, kunne man tydeligt mærke på hende. Men hun overvandt det, og jeg tror også, hun hyggede sig. Ja, det var flot. Og modigt, at hun turde komme, virkelig. Selvom hun var usikker på det i starten. Meget. Ja.